Denne øvelse har fokus på motorik og skud. Spilleren løber hen til den første kegle. Her laves en koldbøtte. Derefter løber spilleren videre til næste kegle, hvor han kravler. Så får spilleren en aflevering og skyder første gang. Man kan variere øvelserne med englehop, hoppe på et ben og kravle på ryggen som en krabbe. Sæt gerne fokus på, at spillerne skal lave jubelscener.